Blip. Jeg står her med Daisy jo, og stadigvæk på den første dag. Og vi er jo ved at etablere det her target, som vi gjorde på, på den første video. Den her video, det er jo del 2. Og der skal vi jo have lært hende at gå pænt og ordentligt. Nu har vi jo lært hende det her target. Sådan der. Hun trykker på hånden, og så får hun en godbid. Det kan altså, jeg er ved at etablere, at den her hånd er fantastisk at følge efter. Og det skal vi bruge, når det er, at hun skal gå efter mig. Alt det her gode gammeldags med, at vi har hørt 1000 gange, at når din hund den trækker, og den går fremad, så skal du bare stoppe, vende på, den kommer tilbage, og du skal gå den anden vej. Prøv at glemme det, det tager 1000 år. Lad være med det. Det her, det er meget hurtigere. I bund og grund, så har jeg jo egentlig bare gjort det, at jeg har etableret min hånd. Sådan der. Det kan betale sig at trykke på min hånd. Og det, der er det gode ved hånden, det er, at den er jo lige ved hånden, sjovt nok. Så det er fordelen. Vi har den altid med os. Så jeg vil godt vise jer nu, for en lige til at sidde. Kom. Sådan der. Jeg vil godt vise jer nu, at den her hånd, den er altså en, hun skal følge efter. Det vil sige, jeg flytter mig næsten ikke. Jeg går bare rundt, klokken rundt. Det vil sige et kvarter på klokken hele tiden. Til det gør jeg det, at jeg har min hånd her. Jeg skifter hånd. Altså, og går med snoren i den modsatte side af hende. Jeg må ikke trække snoren, så derfor giver jeg hende lidt snor, og jeg har åben hånd, når jeg gør det. Det andet er, at når jeg så går hen her, og går væk fra hende. Jeg går simpelthen væk fra hende sådan her, så skal I prøve at se her. Jeg har selvfølgelig en godbid i hånden, som hun skal sådan her, som jeg gør sådan her med. Og så siger hun, hey, den vil jeg godt have. Ja, du skal lige komme herop, skal. Det er fordi, hun har fået så mange for egentlig bare at ligge. Ikke? Så jeg stiller mig her, kigger på mine fødder. Jeg går herhen. Med den ene fod, tager den anden med, og tager hånden ned. Bang, og så får hun den der. Jeg går væk fra hende igen, hånden ned, og hun drejer egentlig bare rundt, kan man sige. Så det vi gør nu, det er, at hun får simpelthen for at følge efter mig på den her måde. Så det handler om, at det er, at hunden skal følge efter os. Hvis ikke den følger efter os, jamen, så har vi jo højst sandsynligt trækket, og det gider vi jo ikke at have. Det er lidt ligesom dengang over i skolegården, hvor det var, at vi legede. Nu bad jeg han lige om at sidde ned med hånden op. Ikke? Det er lidt ligesom dengang, vi var over i skolegården, hvor at, vi legede et tager fat. Ikke? Du er den, ikke? Så trykker vi på en, og så skal de løbe, den, der nu er blevet fanget, skal så fange de andre. Så det vil sige, den skal egentlig løbe efter os. Det er det samme, jeg har her nu. Og det er det, jeg godt vil prøve at vise, hvordan at vi etablerer lige så stille og roligt. Hun er faktisk også ved at komme i løbetid. Det er derfor, hun er nede og gør sig ren en gang imellem. Og det er jo et eller andet sted fair nok. Så jeg gør det lige igen. Hånden på ryggen. Her holder den løst, altså med åben hånd. Har den her og siger, det er den her, vi arbejder for, skat. Og så går jeg væk fra hende. Og jeg må absolut ikke hive snoren, for der er ingen læring i det. Der er ingen læring i at hive snoren. Nu kan se, nu tager jeg nogle skridt fremad. Og går sådan her med hånden. Tager den ned bag ved mig. Det, og så fik hun lidt fart på, da den kom ned hånden. Jeg er ved at etablere, at gå her ved siden af mig. Følg efter mig. Det kan betale sig. Og når jeg stopper, så stopper hun. Tilbage. Væk fra hende. Væk fra hende. Ned med godbiden. Værsgo der. Nu får hun selvfølgelig mange godbider til at starte med. Selvfølgelig går hun det. Men jeg kan også gøre det, at jeg egentlig nu skifter hånd. Sådan her. Tager godbiden over i den anden hånd. Stadigvæk gemmer den herinde. Men laver den her, at hun skal komme hen til mig. Og det vil sige, at jeg gør sådan her. Kom skat. Og så kan jeg lige dreje mig rundt. Nu, bum, så går jeg jo på plads, og så har jeg det samme, sådan der. Og her gør det, at jeg kan etablere, at der er længere imellem godbiderne. På den måde, fordi til at starte med, ellers så ser det jo bare sådan her ud, at vi går med den sådan her, ikke? Det skal vi ikke. Vi kan godt bare sige, hey, ro på, skat. Væk fra dig. Kom hen, så får du den. Sådan der. Det var godt, skat. Sådan der. Så det er altså måden, at vi etablerer det her på, og går pænt. Skulle hun tage næsen i jorden og ville gå efter et blad, så tager jeg simpelthen bare, nu kan jeg prøve, fordi der ligger et blad hernede, lige at skubbe til det. Se om det bliver interessant for hende. Der, hvis det der sker, så tager jeg bare lige den her ned og siger, hey, vil du have bladet, eller vil du have den her, skat? Ikke? Det er et valg, sådan. Så vil hun gerne have den, og så flytter jeg hende lige en hundelængde fra den. Ikke? Så siger hun, hvor bliver det der blad af? Ja, ja, det er der ikke, skat. Det er sjovt at være sammen med mig. Kom. Kom, plads. Ja, det er godt, skat. Sådan der. Og ned med hånden. Bang. Den skal altså ikke være dernede altid. Det er noget, der bliver tilgængeligt. Så jeg går altså ikke med hånden dernede hele tiden. Det jeg gør, det er, at jeg gemmer den herinde på maven hånden. Og så, bum.
Åh, pludselig kom den frem, og så blev den tilgængelig. Og det er det, der er vigtigt. Så lad være at blive ved at gå sådan her hele tiden. Fordi så kommer du ikke videre end det. Igen, jeg holder hånden på maven, kan du se. Flytter mig væk fra hende. Hun sætter sig, jeg flytter mig væk fra hende. Hele tiden. Og så tager jeg hånden ned. Bang, sådan der. Det kunne altså betale sig at komme hen. Det var godt skat. Sådan der. Så det er altså det, vi gør på den allerførste dag, som den anden øvelse. Og det øver vi jo selvfølgelig. Vi husker også at øve det andet, at stå stille og alle de her ting. Det der, det der ulempen, det er, at jo mere du putter ind i hunden, jo mere skal du også huske at træne de gamle ting. Så ikke bare nye ting hele tiden. Men det her med at gå pænt og sidde stille, det er et must. For er vi ikke der, så kommer vi ingen vejen. Så er det fuldstændig ligegyldigt. Hvorfor skulle hun så komme på et indkald, hvis ikke engang hun gider gå ved siden af dig? Hvis ikke hun gider komme hen? Hvis ikke hun gider sidde? Hvis ikke hun gider være sammen? Hvorfor skulle hun så komme på et indkald? Det kommer ikke til at virke for jer, hvis ikke at vi får det andet. Så god arbejdslyst til jer derude. Så vil jeg arbejde lidt videre med hende. Ah, kom søs. Det er godt. Sådan det er. Sådan.